Man skal lave faste aftaler, hvis man skal have en studiegruppe til at fungere godt. Så skal man skrive sammen. Fordi på sigt, så lige pludselig, så vil det vise sig, at det bliver en nemmere proces, når man skriver det hele sammen. Og opgaverne får også en større kvalitet, fordi det kommer til at virke som en sammenhængende tekst. Altså lave en aftale over Skype for eksempel, hvor man sidder. Vi sidder for eksempel hver onsdag, i hvert fald 7-8 timer, og sidder og arbejder med opgaverne. Og det gør så meget for vores opgaver og for vores sammenhold i studiegruppen. Det kan sagtens være, at studiegruppeforholdet ikke er anonymt. Og det synes jeg, det er vigtigt, at man godt kan få lidt socialt ud af det, selvom man ikke er fysisk sammen. Vi satte os ned, da vi formede studiegruppen allerførste dag, vi mødtes, og forventningsafstemmede og talte om, hvad vil vi? Hvilken energi vi vil give det her? Hvor meget overskud har vi? Hvordan gør vi tingene? Vi snakkede stort set det hele igennem om, hvordan vi ønskede at arbejde. Og det har virkelig båret frugt senere for os. Hvor vi kan se nogle af de andre studiegrupper, som ikke har gjort det. Hvor det ikke har fungeret lige så godt for dem. Det var rigtig godt, vi gjorde det. Fordi at vi har alle sammen en fælles enighed om, at vi skal lytte til hinanden, og vi skal respektere hinanden. Når vi sidder i studiegruppen og diskuterer ting, hvis vi er uenige, eller vi er forholdsvis enige, så lærer vi stadig noget af det. Vi vokser med det. Vi får andre synsvinkler på tingene. For det er en helt anden læringsproces, man gennemgår, når man diskuterer tingene og arbejder med det. Og det får man meget mere ud af i et studiegruppearbejde. Jeg synes også, det studiegruppen kan, det er, at hvis der er noget, man har siddet og læst, som man faktisk ikke rigtig forstår, så er der næsten altid en anden i studiegruppen, der forstår som det. Forstår det, som kan forklare det. Ja. Og så får man også en forståelse af, hvad var det. Og så lige pludselig så bliver det sådan en snak, man har om, jamen, hvordan skal vi forstå det her stof? Og så lige pludselig så har man bare en kæmpe forståelse af det stof. Vi lærer meget af hinanden. Vi lærer, ja. Altså, det der med at gå opgaverne igennem med hinanden, så er den ene har forstået noget, og den anden har forstået noget tredje, og så får vi bare en bredere viden, fordi at vi har hver vores forståelse af den her tekst, som vi har læst. Så tror jeg også bare, det er sindssygt vigtigt at prioritere en studiegruppe. Absolut. Det er så vigtigt for ens læring. Studiegruppen at er alfa og omega for ens læring. Helt bestemt. Altså, det er det, der gør, hvor meget stof man får ind, tænker jeg, og hvor meget man lærer. Ja. Jamen, det er studiegruppen, der er med til at udvikle det. Bestemt.